Hej YouTube, nu vil jeg lige vise part 1 af mit startfyrværkeri, og det er selvfølgelig kun det ulovlige. Her er en 3-tommer Grosjean som jeg har vist i en af mine forrige videoer. Og her er nogle trekanter, som jeg også har vist i en af videoerne. De er virkelig fede, og de koster faktisk ikke meget, så det er jo bare thumbs up. Og her er nogle A-bomber, som jeg lige har fået fat i. De er okay, men de er lidt fæstende. Og så er her nogle Scorpions, eller spansk knald, som nok nogen vil kalde dem. Og der er noget alt lignende. Det er sådan nogle små nogle, de larmer lidt mindre, men de er fine nok. Og så har jeg to signal. De er fede, de larmer helvedes til, så det er jo fedt nok. Ja, vi ses YouTube.